I dag begynder vi på en megabase ind på Prank Wars serveren, og den kræver over 20.000 blocks. Og så får vi også hævn på trierne med en mega on prank til sidste video. Det er nu blevet episode 3 af Prank Wars, og der er sket sindssygt meget siden sidst. Jeg har nemlig lavet den her smithing table. Wow, det er meget. Okay, det er en joke. Der er selvfølgelig sket en masse mere. Vi har fået fuld netherite gear. Men nogle af jer tænker måske nok, jamen Spike, du var der blevet pranket 48 gange af alle mulige folk. Og ja, det er rigtigt, men jeg har simpelthen holdt en livestream, altså sidste uge. Og der reagerede jeg til alle pranksene. Jeg fjernede alle pranksene igen. Men jeg fik ikke rigtig pranket trierne, fordi det er dem, vi kommer til at pranke i dag. Og jeg har den bedste prank. Men der kommer lige et klip fra livestreamen, hvor det er, at vi faktisk går lidt i Judex prank. Hvis jeg nu gerne vil hen til min ender chest her, ikke? Er I klar? Så kommer jeg bare gående hen til min ender chest. Og så lige pludselig, så falder jeg dybt ned i et eller andet her. Og så kan man selvfølgelig lige nå at overleve. Men ja, det er simpelthen en prank. Jeg er blevet pranket af, jeg tror det er Judex. Hvad sker der hernede? Nå, der er vand hernede. Og det står også her: Hej Spy, dette er min hævn på din TNT prank. By the way, der er TNT et sted i din base. Ej, Judex fortsætter den. Jeg tror altså ikke på dig, Judex. Der er ikke TNT et sted i din base. Men vi kan lige prøve at hoppe ned, ikke? Hvad sker der så? Så falder vi ned, og så kommer vi ned i vand. Okay, så vi dør selvfølgelig ikke. Ja, det var faktisk lidt skørt, men prøv at se her. Den er der stadigvæk. Jeg har bare lige hullet den lidt op, så der er stadigvæk lava lige nedunder. Der skal vi lige passe lidt på. Ja, tilbage ned med det der. Men derudover, så blev vi altså også pranket af trierne herude. Og så er der så den her. Hej Spy, vi har bygget et Lucky Block hus til dig fra trierne. Kan man se nu, det er ikke det anden prank, jeg er blevet pranket af fra trierne. De prankede mig også med de her fugleskramsler på min base. Vi går lige ind i deres hus, hej. Er det et flot hus? Jeg er bange for, vi tager lige med på, ikke? Det er så fedt at have det med. Det er fake Lucky Blocks! Ej, jeg troede, det var ægte. Ej, det er lidt kedeligt faktisk. Jeg havde lidt håb på, at det var ægte. Okay, så hvis jeg ødelægger den her, så får jeg bare dem her. Ah. Og den har vi altså også fjernet nu. Hallo? Hej. Selvom at det var fake Lucky Block, så er det stadig en prank, og vi er også blevet pranket af trierne med de der. Og det vi simpelthen skal prank trierne med, det er, at vi skal have lavet et Mimic Heart, eller måske nogle stykker. Og på streamen sidst, der prøvede jeg at skaffe alle materialerne, og det kunne jeg også godt. Udover, jeg skaffede alle de her ting og gold ore, og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at få normale diamond ores, fordi deep slate ores er jo meget mere normale. Så vi manglede kun de her diamond ores, så kunne vi lave Mimic Hearts. De er mega svære at crafte. Men det jeg så gjorde imellem streamen og nu, det var, at jeg simpelthen satte en beacon op, som I kan se derude. Når jeg faktisk det her, det er også mig, der har sat en kæmpe sugarcane farm op. Ikke dårligt. Og der er en eller anden, jeg ved ikke, hvem det er, der har det her. Jeg tror måske, er det Judex, der har et eller andet. Jeg ved ikke, hvem der har den der. Men i hvert fald hernede, hvor den her beacon kommer op, så har jeg sat den her beacon op hernede, og så har jeg simpelthen fået page 2. Okay, jeg kan da mærke, at jeg skal da lige gøre et eller andet, ellers så dør jeg her. Men så har jeg simpelthen udhulet hele det her rum, kun med et formål. Og det er at få diamond ores. Nemlig ikke deep slate diamond, men normale diamond ores. Og ved I hvad? Hvis vi lige hurtigt smutter tilbage, inden vi bliver dræbt af alle. Det kan jeg ikke. Kom nu. Sådan der. Og vi går ind i vores ender chest. Så har jeg simpelthen fået 10 diamond ores. Det virkede. Det tog mig også noget 2 timer at få 10 diamond ores. Men det betyder altså, at vi nu kan lave 10 af de her Mimic Hearts. Og jeg har testet dem lidt i en kreativ verden, og de er altså mega nederen, og dem skal vi prank trierne med i dag. Og hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad de her Mimic Hearts gør, så bare vent og se. Det er altså ikke for sjov. Men vi skal altså også lige have udvidet vores base. Vi har vitterligt lavet den her i episode 1, og det tog mig altså 20 minutter at lave den her base. Vi skal have lavet en lidt sejere base. Hvis vi går for eksempel til Shadys, jeg fandt ud af, hvor han boede. Sådan der, vi har fundet Waystone til ham. Men I har jo selvfølgelig sikkert allerede set hans base. Han bor i et kæmpe slot. Altså, og så bor vi jo i det mindste byggeri sammenlignet med ham. Og jeg ved, at Judex, han bor i en eller anden underjordisk base, hemmelig base og alt muligt. Og vi har vitterligt bare den her grimme. Så vi skal altså have udvidet vores base den her video. Og hvis jeg lige går ud her, og så går ind i en singleplayer-verden, som jeg har lavet. Prøv at se, hvad jeg så har forberedt til jer. Yep, det her har jeg simpelthen bygget. Jeg har været inde og leget lidt rundt med en base, og det er simpelthen sådan her, den er kommet til at se ud. Er det ikke skørt, hvis vi kunne bygge den her base i Survival Minecraft? De her holder ligesom mit eget hoved oppe, og så tænker jeg, at så kunne vi bo inde i mit hoved her. Vil det ikke være sejt? Det synes jeg i hvert fald. Og der er måske nogen af jer, der tænker, jamen Spy, du kan jo ikke bygge det der en til en, altså så skal du gå ind og ud hele tiden og kigge på screenshots og sådan noget. Og nej, det behøver jeg ikke, fordi der er nemlig en mod, jeg har installeret, og det er den, der hedder Lightmatica. Og prøv lige at se her, hvis jeg trykker M, så kan jeg seriøst load schematics, nyt hjem kalder jeg den, og så klikker vi load schematic, sådan her. Prøv lige at se, så kommer den simpelthen ind i Minecraft, selvfølgelig kun som en skabelon, og så skal jeg lige placere den rigtigt derovre, og så kan jeg simpelthen bare bygge efter den her, og så kan vi få den til, og så kan vi få basen til at ligne den en til en. Det kræver selvfølgelig bare, at vi har alle de her blocks, og det er nok det, der kommer til at tage lang tid, at vi skal skaffe vitterligt, altså flere tusind blocks. Men man kan altså også gå herind i load schematics, nyt hjem har jeg kaldt den, og så kan man klikke material list, og så kan jeg se alt, hvad vi skal bruge. Græsblok skal I ikke tænke på, det er jorden, men alt andet. 5.700 orange concrete, 5.600 orange stained glass, 4.000 orange terracotta,
og så magma blocks og dernedad. Vi skal altså i alt bruge 27.000 items, ud over lige de 6.000, så vi skal bruge 21.000 stykker blocks. Det kommer til at tage uendelig lang tid. Jeg tror ikke, vi kommer til at kunne blive færdige med det der byggeri i den her video, men vi kommer i hvert fald til at starte på det. Og jeg har også fundet ud af, at der er en eller anden heroppe, der seriøst bor her, eller i hvert fald har sat en shop op. Jeg tror, det er Lila, der har sat en shop op, hvor man kan købe blomster for items. Og så har, når det er en sommerhus. Okay, men hun har vitterligt udkig ud til min base. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det her. Altså kan du godt, det er da lidt sådan overvågende-agtigt. Det bryder jeg ikke super meget om, men altså, det kan også være, at vi skal prank Lila på et eller andet tidspunkt. Jeg føler, at det her, det er sådan en halv prank. Uden at hun lidt har sagt det til mig, så kan hun lidt overvåge mit hus. Men fordi vi skal have alle de her blocks, så kræver det altså, at vi selvfølgelig skal have en beacon med haste 2. Og jeg tænker lige, at vi samler den her op lige hurtigt, og så sætter vi den igen et andet sted. Så er den beacon væk, men det slår mig lige. Orange concrete, ikke? Det kræver selvfølgelig, at vi får en masse orange farve. Orange stained glass kræver også, at vi får en masse orange farve. Men både glas, det er jo sand, og concrete, det er en blanding af sand og gravel. Vi skal bruge så meget sand, så jeg aldrig nogensinde har set noget lignende. Det gode er, at jeg har fået mending på den her skovl. Det vil altså sige, at vi kan level den op, så den aldrig rigtig går i stykker. Plus, at når vi har efficiency 5, så kan den jo vitterligt instamine alt. Så vi skal bare finde en kæmpe stor ørken et sted. Ah, jeg har fundet den her. Den hedder Spy 3. Jeg har haft den for lang tid siden. Den er vitterligt ude i 5.000 blocks væk for alt. Så ved du hvad, jeg tror faktisk godt her, der kan vi massakrere alt vi vil. Så er der blevet skaffet 1, 2, 3, 4 dobbeltkister sand. Og jeg er allerede gået lidt i gang med at smelte det om til glas. Og det kommer til at tage uendelig lang tid, når jeg har 5 ovne. Så det jeg har gjort, det er, at jeg simpelthen har lavet en lille kiste her, hvor jeg har lavet en stack ovne. Og sådan kom min ovnvæg nu op at stå, og det er ret cool. En stack ovne simpelthen. Men jeg har jo ikke så meget kul. Men det jeg har derimod, det er, at jeg har en masse spande og lava. Fordi lava kan man altså godt bruge som brændstof. Så det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg simpelthen kommer til at putte en stack ind, og så en lavaspand ind sådan her. Det kommer, jeg tror faktisk, at en lavaspand næsten kan fylde to, eller måske halvanden stack. Kan en lavaspand brænde. Og sådan der, nu har jeg fyldt alt sandet i. Nu mangler vi bare spandene. Og den måde, jeg tænker, jeg får lava på, det er for det første, I kan se den her herude. Ja, der er ikke så meget lava tilbage, for det har jeg brugt. Men til gengæld, så kan jeg også bare gå ind i nether. Der er uendelig meget lava. Jeg har simpelthen også lige været ude og plukke en masse blomster. Fordi de skal jo bruge virkelig meget farve. Og jeg har plukket rød, gul og orange. Så alt det her, når det bliver lavet om, burde være ret meget farve. Prøv at se, hvor mange stacks. Og jeg aner slet ikke, om det her det er nok. Altså, om vi skal bruge mere, eller om vi ikke skal. Og jeg har også lavet lidt rød og orange, eller rød og gul værre. Fordi vi skal jo også bruge rød og gul til resten af byggeriet. Og derudover har jeg altså også været ude og farme magma blocks. Prøv at se. Det her, det er altså nok magma blocks til alt det, vi skal bruge. Så det, jeg nu gør, er, at jeg bruger alle de her buckets, jeg har lavet, og fylder dem op med lava. Der kan jeg bare stå lige hernede. Se det der, det er altså OP. Sådan der, den er fyldt op, den er fyldt op, min inventory er fyldt op. Og så skal der bare fyldes i her. Sådan der, så er de altså alle sammen i gang, og jeg tænker, det må være sygt varmt herinde. Altså, jeg må have lavet en sauna i det her, den her bygning. Man kan sige, det ryger også op, så det giver god mening. Men jeg har et problem, jeg har et problem. Prøv at se. Glas, glas, glas. Det hele er ved at blive til glas. Jeg har synes glemt. Jeg skal jo ikke lave alt om til glas. Halvdelen skal jo laves om til concrete. Men det er et kæmpe problem. Jeg har synes lige lavet alt sammen om til glas. Jeg tænkte overhovedet ikke over det. Okay, vent. Nu er vi på den. Jeg har synes på den nu. Fordi så skal jeg tage ud og farme mere glas lige om lidt. Eller mere sand lige om lidt til... nej, til concrete. Okay, det hele er taget ud nu. Nu har vi 1, 2, næsten 3 dobbeltkister med glas. Og en, lidt over en dobbeltkiste med sand. Så det er ikke helt dårligt. Det vi derimod nu skal, det er, at vi skal have farmet gravel. Fordi vi har næsten ikke noget gravel. Men jeg har altså fået lavet water breathing potions. Jeg tænker, vi tager 3 med. Og så tager vi dem her med. For det vilde er faktisk, at nede ved havet her, ikke? Jeg kan seriøst instant mine. Jeg kan instant mine i havet. Altså, det er helt vildt. Så det er jo faktisk det samme som at være på stranden. Problemet er selvfølgelig bare, at jeg kan jo ikke trække vejret. Jeg kommer til at drukne. Og der er det der, at vi har water breathing potions. Så der kan vi da lige boing, sådan der. Nu har vi det i 8 minutter, og så kan vi simpelthen bare gå amok. Sådan der, så er der farmet både gravel og mere gravel, og vi har noget både sand og gravel, og noget lidt mere sand. Så ved du hvad, jeg tror faktisk, at vi har både sand og gravel nu, og det vi så mangler, hvis vi går herind, så mangler vi orange terracotta. Og hvis man skal lave det, så skal man bruge orange farve, og så skal man bruge normal terracotta, som man får fra clay. Men man kan også bare mine det herude. Det er dog lidt svært at finde, fordi det her det er altså sand, så det er ikke det, vi kan mine. Vi skal mine det, der er herinde. Det der, det er den orange. Men det er der kun i nogle lag. Så vi skal jo mine igennem alle mulige andre lag for at komme ned til det. Men jeg har taget en beacon med.
så vi kan instamine det hele. Lad os da egentlig bare sætte den op, for eksempel lige her. Og sådan der. Så er der simpelthen Haze 2 nu. Skal vi lige prøve at se min og Winston? Min Winston, let's go! Ja tak, og så er det simpelthen bare den her Orange Terracotta. Det er lige præcis den her, vi skal bruge. Og det er selvfølgelig et problem, fordi nu er der allerede ikke mere, og så skal vi sådan grave ind under det andet. Men ved du hvad, vi må bare også få nogle af de andre farver med, ikke? Efter lang tid har vi nu fået en dobbeltkiste med Orange Terracotta og en halv mere. Og det betyder altså, at jeg tænker, at vi er ved at være klar til i hvert fald at bygge et af de der tårne. Og for det ikke skal være løgn, har jeg lige været herude, sætte en beacon med Haze 2 op, og så lige udvidet noget af det her her. Fordi, hvis jeg klikker placement on, bum, så har jeg altså sat den ind lige præcis, hvor den skal være. Hovedet skal være lige over den base, vi har lige nu. Vi skal selvfølgelig have reddet den base ned. Men så tænker jeg, at vi kan bygge en af de her stolper som det allerførste. Og så må hovedet være noget af det sidste, vi laver, for det kommer til at tage virkelig lang tid. Og lige efter vi har bygget den, så tænker jeg, at så skal vi til at pranke. Så blev første søjle simpelthen bygget, og prøv lige at se, hvor vild den ser ud. Altså, det bliver jo en kæmpe base, når vi får bygget alle fire. Den tog dog også en hel time at lave en søjle. Så det vil sige, at det kommer til at tage 4 timer at lave alle fire søjler. Plus, at jeg skal lave det der hoved ind i midten, og det kommer måske til at tage sådan noget 1,5-2 timer for det der ene hoved. Så det bliver en meget kæmpe base, som tager lang tid, men det var også fint nok. Men en anden ting, der faktisk også skete på streamen, jeg lavede for omkring 1,5 uge siden, det var, at jeg fik bygget den her shop. Prøv lige at se, jeg har simpelthen nu lavet en vulkanshop. Der står mit navn på, Mr. Spyplant. Og så er der åbenbart nogen, der har pranket mig med, Prank Wars 2 har været forbi, og jeg er ret sikker på, det fest af dem. Men heldigvis, så har jeg... Åh, nej, det må jeg ikke fjerne. Okay, for ellers så falder noget af det her ned. Men heldigvis så har jeg været tilbage, og så læg alt, fordi han åbenbart stjålet alt. Men jeg har simpelthen lagt warp scrolls herinde, og sælger 4 warp scrolls for 1 diamond. Og der er allerede nogen, der har købt... Altså, hvor mange er det her? Det er 56 warp scrolls, folk allerede har købt for 14 diamonds. Det er jeg faktisk meget glad for, så de bliver simpelthen købt. Men jeg har også fået lavet den her lille farm her. Det er ikke engang en farm. Det betyder bare, at når det er, jeg havde alle de her powder, så kunne jeg meget hurtigt få lavet det om. Jeg tror faktisk, jeg har noget herinde. Ja, så hvis man har for eksempel light gray her, ikke? Så det, der kan ske, det er, at man kan putte alle, hvis man har mange stacks herop, og så ryger jeg det ned i den her dropper. Og så det, man kan gøre, det er, at man har en masse her. Og så lige så snart jeg begynder at farme her, prøv lige at se, så klikker den, og prøv lige at holde øje med nede i venstre. Den fylder det hele tiden op. Den her spytter dem hele tiden ud til mig, hver gang jeg står og miner. Og det bliver automatisk lavet om, fordi der er vand inde i den her. Så jeg kan vitterlig bare stå FK her. Og sådan der, bum. Og så det vil sige, at de alle sammen er landet hernede. Det er altså simpelthen en god maskine. Men nu skal vi altså til at pranke. Og først så skal vi altså lige have craftet alle dem her. Sådan der, Mimic Hearts. Vi kan kun crafte 10, for vi har kun 10 Diamond Ores. Boink, men det er også en god prank med 10 styks. Nu går jeg lige ud min dør her. Jeg skulle tage over prank. Det første, der sker er... Der er en tsunami-tornado, der er endnu en tornado. Det hedder nok ikke en tsunami. Men det, der er sket, det er, at jeg tror, at Jakob og festaben har været her og prank mig lidt. Det er ikke en stor prank, det er en lille bitte prank. De har sat snemænd i hele min base. Jeg har så været ude at dræbe de fleste af dem, så der er ikke rigtig flere tilbage, men der er i hvert fald sne over det hele. Og så har jeg faktisk også fået bygget nummer 2 tårn af det her, og jeg er så småt gået i gang med tårn nummer 3 herover. Man ser der også snemænd deroppe, de har lagt snemænd ovenpå. De var der bare prank mig mega hurtigt, og nu skal jeg til at rydde sneen op her. Det er da sygt irriterende. Men det må vi gøre på et andet tidspunkt. For hvis vi smutter over til trierne her, så har de jo en masse ting. Jeg ved ikke, hvad det der er. Okay, det er en masse kister. Okay, det er nemlig... der har de en masse godt her. Og ved du hvad, det er nemlig lige præcis det, vi skal bruge. Fordi de har nemlig de her 10 Mimic Hearts. Og det, man egentlig bare skal gøre, det er, at man skal shift højreklikke på en kiste. Og så bliver den lavet om til en Mimic kiste. Og det gode er... at de har jo en masse kister, som bare står her. Så det går lidt fedt, hvis jeg bare kunne lave nogle af dem her om til med mine kister. Det kan jeg også godt, men problemet er bare, at hvis der er nogle andre, der kommer forbi og tænker, nå, hvad er der i de her kister, så udløser de jo lidt pranken. Men ved du hvad, det må vi bare tage med. Så det første, vi kan gøre, det er, at vi kan for eksempel sige, okay, skal vi tage en af de gode kister? Ja, ved du hvad, vi tager en af dem her. Der er diamanter og guld og sådan noget. Den vil de ikke miste, vel? Så det jeg gør, det er, at jeg højreklikker på kisten. Bup! Prøv at se det her. Så mistede jeg en, nu har jeg kun 9. Og prøv at se, bum! Prøv at se, nu er det simpelthen en levende kiste. Og hvis jeg åbner den der kiste, så begynder den at løbe efter mig lige nu. Og man kan godt se, at den er jo skilt op her, så det ser lidt mærkeligt ud. Den her, der er kun halvdelen af dem i. Den anden, der er der den anden halvdel i. Og hvis de åbner den, så bliver det til en rigtig mimikiste. Så vi lader være med at gøre det. Er det en hopper? Okay, perfekt. Hvorfor er der også... Hvad er det, der foregår her? Er det en prank, jeg er i gang med at travle op? Hvad foregår der? Der er nogen, jeg er i gang med at... Nå. Er der nogen, der kan stjæle deres ting? Vi går bare op, som om intet er sket. Jeg håber, trierne en dag selv finder ud af den her prank. Men jeg kommer ikke til at spoil den. Men vi kommer selvfølgelig så ikke til at bruge en mimikkiste her, fordi der er alligevel ikke noget dernede. Men som I kan se, er det meget sådan... Altså, det er jo meget åbenlyst, at den her dejlige gav med den her kiste. Så det, jeg tænker, vi gør, det er, at de her herover, de er jo i forvejen delt op. Det er ikke det bedste i dem, men hvis jeg gør sådan her... Boink! Og boink! Og ved du hvad?
Den her, der er også et eller andet i, også et eller andet i. Ved du hvad, så gør vi sådan her. Boink og boink. Kan de stå ovenpå hinanden egentlig? Det kan de. Nej, det kan de ikke. Ja, det er selvfølgelig et problem. Nu er der bare en. Der er faktisk to i den der, men der er jo bare en. Det ligner bare, der er en. Okay, men prøv at se. De der er nu mimikister. Der er to der mimikister. Skal vi også bare lige for sjov sige boink, boink, så bliver de der to. Nå nej, så falder de ned. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Nu, det virker vildt, som om der er nogen, der har stjålet kister fra dem. Men det er der jo ikke. De er der jo faktisk stadig. Men det er perfekt. Vi har tre tilbage. Så den der er lavet til mimikiste. Hvad med nogle af de her shop? Nej, så forsvinder skiltene på dem. Har de kister inde i deres egen base? Her bor Bente. Ja, vi kan ikke lave Bente om til en kiste. Hvis vi går herind, har de så noget. Men problemet er, hvis de nu har en eller anden kiste. Jeg kan bare falde i nogens prank. Prøv, jeg skal ikke til at gøre det her. Prøv her, jeg skal lige... hvor er trierne? Trierne. Whoop. Ja, jeg falder i alle triernes pranks lige nu. Det er mega fedt at se. De falder i ingen af dem. Jeg falder i dem alle sammen. Men okay, uanset hvad, så har de simpelthen kister. Hvis de har kister derinde, så er det jo ikke nogen, de åbner. Så vi skal jo have lavet noget, hvor de simpelthen åbner kisterne. Så lad os sige for eksempel, den her kunne de godt finde på at åbne, ikke? Eller den her. Det er ikke sådan de vildeste ting i. Ved du hvad, lad os også bare lige lave den der. Og den der. Så nu laver vi en del af dem om. De der er lavet om. Og kan den der godt lide Mimic Hearts? Altså, what? Hvorfor går du efter mig? Jeg har et Mimic Heart. Er det den vil gerne vil have? Nå, nej, den er bare ven med mig. Nå, er det guleroden? Nå, ja, det er guleroden. Ej, jeg troede lige, den var gode venner med mig, så er det bare min gyldne gulerod. Okay, vi har en Mimic Heart tilbage, ikke? Så lad os også bare lige for sjov gå herind, og så siger vi, vi tager imod donationer her. Ja, så den her kiste vil de gerne tjekke, ikke? Fordi de ser, om der kommer donationer. Junk, nope. Åh, for sådan ikke skiltet. Ja, det gør det. Nu er det simpelthen en mimikiste, ikke? Og så må vi lægge et oak sign derinde, ikke? Bum. Sådan der. Så nu har vi pranket dem lidt over det hele med de her kister. Og jeg glæder mig lidt til at se, når de åbner dem. Altså, det er okay. Det er måske meget åbenlyst, den der kiste der. Og de andre er sådan delt op. Men det kan være, at de ikke opdager det, før det er for sent. Ved du hvad, vi kan lige tage det her skilt. Og så kan vi bare lige hurtigt skrive. Husk at rydde op i jeres kister, ellers bliver de sure fra spy. Så det roder lidt, ikke? Det kan godt være ærlig om. Det roder lidt. Men ved du hvad, mine roder selvfølgelig også. Men nu bruger vi bare deres som undskyldning. Og så har jeg skrevet mig, så ved de, det er mig. Men det er også fint nok, fordi de har pranket mig og så lagt navn til. Så nu står det 1-1. Teknisk set 2-1, fordi de har pranket mig to gange. Men det er fint nok. Men jeg vil bare sige tak, fordi I kiggede med video. I næste video kommer vi til at bygge hele basen færdig. Det kommer til at se sindssygt ud. Og så smid lige et like, hvis I godt kan lide, at jeg laver prank vores videoer. Når det ikke er lørdag, hvor jeg normalt plejer at uploade, så I får lidt oftere videoer. Men i hvert fald, så er der ikke andet at sige, end at vi ses i næste video. Ej.